Eksponentiel vækst. Formlen for den eksponentielle vækst er y er lige med b gange a i x, hvor y er den afhængige variabel, b er begyndelsesværdien, a er fremskrivningsfaktoren, og x er den afhængige variabel. Et bevis for b er y er lige med b gange a i 0, fordi b det skærer i 0, så det sætter man ind på x's plads. Og så a gange 0, det giver 1, så y er lige med b gange 1. Og b gange 1, det giver b. Og hvis a er større end 0, men mindre end 1, så er grafen aftagende. Og hvis a er større end 1, så er grafen stigende. Og et bevis for a, eller for at finde a, der skal man sige 1 plus eller minus r, hvor r er vækstrate eller procentsats i decimaltal. Beviset for a i eksponentiel vækst. Hvis vi kender to punkter på den eksponentielle vækstgraf, kan vi sætte det ind i ligningen y er lige med b gange a i x. Og det lyder, y1 er lige med b gange a i x1, og y2 er lige med b gange a i x2. Fordi vi skal finde a, så dividerer vi de to ligninger, fordi b divideret med b giver 0, og fordi vi skal jo finde a, så er b jo irrelevant, så det kan vi bare slette. Og så det vi har tilbage, det er y2 divideret med y1 er lige med a i x2 divideret med a i x1. Og så er der en regel med, hvis de to tal de har samme grundtal, så kan vi sætte de forhøjede, så kan vi minus de to med hinanden. Så det bliver y2 divideret med y1 er lige med a x2 minus x1. Og fordi vi skal have fundet a, så skal vi have isoleret a, så derfor kan vi sige x2 minus x1 kvadratrod af y2 divideret med y1 er lige med a.